Nu kan man roligt sige, at vi skifter emne. For et af de sjoveste og mest kendte par på de danske scener, det er jo de to her, Lisbeth Dahl og Ulf Pilgaard. Nu er de to på scenen sammen igen, denne gang i en alvorlig forestilling. Vores sensommer hedder stykket, som handler om et ægtepar, der har problemer med hinanden, og i den grad med at blive ældre. Det begynder muntert og ganske ufarligt. God mad i gode omgivelser før aftens alvorlige forestilling med de to sjove fra Cirkusrevyen. Jeg glæder mig rigtig meget til at se den, og jeg forventer mig, at Ulf er i hopler, selvom han er en gammel mand. Med forestillingen Vores Sensommer serverer Øster Gasværk Teater en bittersød anretning med Ulf Pilgaard og Lisbeth Dahl. Der venter publikum masser af sjov, men ind i grinet lurer Strindberg, Bergman og Shakespeare. Det er ikke alvorligt kun. Det er altså også ret morsomt. Ulf er ret morsom, fordi han er sådan en stedig, sarkastisk skiderik. Jeg var overhovedet ikke klar over, at vi var uvenner. Jeg troede bare, vi ikke kunne lide hinanden. Vores sensommer handler om alle de store begivenheder i livet. Om familien, der ikke kan hænge sammen. Ja, hej. Hej. Om ægteskabet, der er gået i bakgear. Og om at forlige sig med alderdommen og det sidste stævnemøde med døden. Jeg har ikke ordentligt hjertet mere. Måske er jeg død. Døden er en del af livet, altså. Nu håber jeg selvfølgelig selv, at det ikke er lige i morgen, jeg skal stå af, altså. Fordi jeg kan godt lide at leve. Men med årene, der bliver man altså mere afklaret med, at det er den eneste vej ud. Og så havde jeg sagt, så hellere tage det med et smil. Om få dage kan Lisbeth Dahl fejre sit 50-års jubilæum som skuespiller, og her slutter festen ikke for den 69-årige kunstner. Hvad gør du for at leve? Ja, jeg trækker vejret. Jeg gør sgu da ikke noget. Jeg går bare rundt en gang imellem og undrer mig over, at man egentlig ikke det rigtige bliver gammel. Man kan godt se det, men du kan ikke rigtig mærke det. Jeg og os er den første generation, der ikke bliver gamle. Er du bange for at ryge ud af testamentet, hva'? Ulf Pilgaard er i Vores Sensommer en 75-årig pessimist, gnavpot og livstræt mand. Selv er han lige fyldt 75 og søger livets lyse sider. Så for så vidt som overhovedet muligt undgå brokkeri, undgå, at fordi verden ændrer sig hele tiden. Og det må du tage med, og så prøve at følge med så godt man kan. Det, i stedet for at blive skidesure over, at det ikke var, som det var for 50 år siden eller 20 år siden. Ægteskabet mellem Ulf og Lisbeth overlever helt frem til jul på Øster Gasværks scene, og så blev forestillingen alligevel farlig for publikum, som fik et kig ind i deres eget liv. Men er jo så forbandet kloge, ikke? Så det. De tror de da. Ja, men det er jo det, jeg mener. Hov, så bliver vi. Og så bliver vi alle sammen. Bare vent. Kan du være hjem og være en lidt lysere mand nu? Det har jeg lovet min kone. Nu må jeg se, om jeg kan holde det. Hun siger også, at jeg er en gnav på det i øvrigt. Ja, Luna, uanset hvad du siger, så lover jeg at lade være med at brokke over det.